så skal vi have formateret de to felter, som repræsenterer første dato i måneden og sidste dato i den måned, der er valgt i komboboksen. Det første vi gør, det er at navngive dem. Den første kommer til at hedde MDR Start, og denne herovre kommer til at hedde MDR Slut. Sådan. Så skal vi have fundet første dato i måneden. Det gør vi ved hjælp af en funktion, der hedder index, og den bruger vores dataområde måneder 2013 og værdien af komboboksen, som bliver skrevet ned i F3. Og så har vi her et tal, som repræsenterer første dato i den valgte måned, altså i dette tilfælde første dato i marts 2013. Herover skal vi bruge en anden funktion, der hedder slut på måned. Der. Og den bruger vores måneder start, og så 0 som den anden parameter, og den har nu sidste dato i måneden. Hvis vi ændrer det her til at være oktober, så vil de to tal ændre sig. Så nu er det på plads.